En af de centrale parametre, som kan skabe dynamik i vores lyddesign og kompositioner, det er simpel lydstyrke eller volumen. Vi kan indføre et nyt argument til at styre volumen øverst i vores useEnt-funktion, og jeg kalder argumentet her for amp, for amplitude eller amplitude. Jeg giver det en standardværdi på 0,1. Man kan så diskutere, hvor vi skal skrive amp ind i vores useEnt-funktion. Vi har for eksempel skrevet 0,1 ind her, som jeg sletter, fordi jeg nu laver et amp-argument. Jeg indfører amp som det tredje argument til pan 2, men vi kunne sådan set lige så godt placere det på en af de andre linjer ovenfor. Når vi lægger det her som tredje argument til pan 2, så styrer det lydstyrken for outputtet for pan 2, og det giver for mig at se meget god mening, at det er det sidste trin, inden vi sender lyden ud. Vi placerer lyden i et stereofelt og justerer lydstyrken. Så vi kan jo høre forskellen, hvis vi beder om en synth, hvor amp den er stillet til 0,01. Det er en meget svag lyd. Lidt mere kraftig og noget mere kraftig. Ja. Der gælder det samme for argumentnavnet amp, som der gælder for argumentnavnet freak. Altså at det er et specielt nøgleord. Vi kan kalde det lige hvad vi vil. Det kunne være vol for volume, eller lydstyrke, eller hvad vi nu kunne forestille os. Men hvis vi bruger lige præcis amp, så giver det adgang til en bestemt nøgle i pbind. Og det er nemlig den nøgle, der hedder dB. dB-nøglen giver os mulighed for at angive lydstyrken i decibel, hvor 0 er den maksimale lydstyrke, og her vælger jeg bare tilfældige værdier mellem minus 40 decibel og minus 20 decibel. Lad os prøve at høre, hvordan det lyder. Ja, og det er sådan, man kan lave varierbar volumen i en synth.